Så ved at dykke ned i hele ideen omkring Industri 4.0 og ved at benytte sig af alle de teknologiske muligheder, der er inden for den ramme, så er der et utal af gevinster, man kan høste. Blandt andet øget produktivitet, forbedret kvalitet og minimering af fejl. Og hvis man kombinerer alle de ting, så får man en forbedret konkurrenceevne, ikke bare nationalt, men internationalt. Øv dig på de data, du har. Det er vigtigt, at man ikke fra starten sætter sig ned og forsøger at lave den optimale løsning fra dag 1, for det kan man ikke. Man ved ikke nødvendigvis, hvad målet er, før man har undersøgt området lidt. Så baseret på det, du allerede har adgang til, så forsøg at komme i gang og være konkret og start med små, veldefinerede opgaver. Og så kan man altid bygge på efterfølgende. Hvis du ikke har nogen data, så find dem. Det kan være svært at finde værdifulde data i ens produktion eller i ens virksomhed generelt. Et eksempel for at finde værdifuld data kan være, hvis man er en produktionsvirksomhed, man har flere forskellige produktionsanlæg, så er der en stor gevinst i at have ligelig belastning på ens udstyr, og det kan man nemt opnå ved at begynde at lave simple målinger på ens belastningstider rundt omkring i produktionen. Beskriv dit ønskescenarie, og lad ikke teknologien være en begrænsning. Mange sætter sig ned i dag og forsøger at beskrive deres ønskescenarie baseret på den teknologi, de har kendskab til. Men i og med, at teknologien udvikler sig så hurtigt og tager kvantespring hver eneste dag inden for mange forskellige domæner, kan man ikke følge med. Hvis du tager teknologien ud af ligningen og beskriver dit ønskescenarie, er det langt nemmere at beskrive over for potentielle samarbejdspartnere, hvor det er, du gerne vil hen med din virksomhed.